Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA og velkommen til en lidt anderledes video i dag. Det er ikke direkte FIFA vi skal spille, men det er noget der godt kunne være FIFA. Så noget der minder lidt om, det er selvfølgelig stadig et fodboldspil. Det er altså en app på mobilen, og det er noget jeg faktisk har lavet en video med før. Det er altså det her OSM, som står for Online Soccer Manager. Det er en app på mobilen, som jeg som sagt har lavet en video med før, men som nogle af jer måske også godt kender, fordi I selv har spillet det før på mobilen. Det er en forholdsvis kendt app faktisk. Det er altså sådan, at som I ved, så har jeg mit e-sportshold Creative Gaming, som I jo nok har hørt en masse om. Og det, der er det så sådan, at det her OSM, de vil simpelthen indgå et samarbejde. Så de går ind, og de dækker nogle, hvad kan man sige, udgifter for os. De sørger faktisk for, at hele holdet kan fungere. Så uden dem ville det slet ikke være en mulighed at have det hold, er det derfor, at jeg er så taknemmelig for dem. Og derfor er det selvfølgelig også, at jeg tænkte, jamen det kunne da være meget oplagt at prøve at lave nogle videoer med selve spillet på kanalen. Fordi hvorfor ikke, det er et super spændende spil. Og altså som jeg skrev i titlen, det er lidt noget karrieremode på mobilen, kan man længere sige. Det er nok det bedste mulighed, du har for at skulle spille noget FIFA karrieremode på mobilen. Så derfor kan jeg virkelig stærkt anbefale at downloade appen. Der er også et link til det nede i beskrivelsen, hvis I kunne tænke jer at downloade det i hvert fald. Vi skal spille lidt om det i dag, og der var faktisk sidst, jeg lavede en video, hvor der også nogen af jer, der spurgte, om jeg ikke kunne lave sådan en serie med det. Så det er noget af det, vi kommer til at lave den her gang her i hvert fald. Vi kommer til sådan løbende at uploade flere og flere videoer med det. Om ikke andet. Men i hvert fald, jeg håber, I vil se med, og jeg håber, at I vil ligesom prøve at give det en chance, fordi at, som sagt, uden dem vil vores hold ikke kunne fungere, så derfor skal de også have et kæmpe tak. Vi har altså vores manager her. Vi kan se, vi er, hedder altså Krause18 derinde. Hvis I spiller det her spil her, så skal I være velkommen til at gå ind og, add mig derinde, og så adder jeg jer alle sammen. Det gør jeg med glæde. I hvert fald, vi kan se, vi skal starte en ny liga, selvfølgelig skal vi det. Vi skal da i gang med det spil her. Vi skal ind og se, hvad vi kan gøre her. Hej chef, jeg har fundet dig nogle klubber, der er interesseret i dine kvaliteter. Vælg bare en af de ligaer og se, hvilke klubber, der er interesseret. Okay, fedt. Det gør vi da selvfølgelig. Italien, lad os snuppe dem. Lad os snuppe et hold fra Italien. Og lad os se, hvem der er ledige at tage. Der er faktisk nogle rimelig lækre hold at tage. Jeg tænker selvfølgelig, vi skal ind og have et okay tophold, men ikke helt tophold alligevel. Jeg tror faktisk, sådan et hold som Torino vil være fantastisk at prøve at snuppe. Vi skal altså slutte, minimum 7. plads, så det er også rimelig godt faktisk. Fast indkomst på 1,2 millioner, der står lidt omkring nogle nøglespillere og så videre, meget spændende ting. Jeg tænker, vi tager dem. Vi skriver en kontrakt med dem. Går ind her, har vi altså holdet. Boom. Vi kan altså se her, vi er inde på Torino. Vi skal møde Crotone næste kamp om præcis 64 timer. Det er faktisk rigtig cool i sådan en liga, hvor man selvfølgelig møder andre hold, du møder andre managers og så videre derinde, der selv har valgt de her hold her. Så vi skal selvfølgelig, vi har en masse tid til at få sat vores hold op, så det er altså det vi gør. Det første selvfølgelig, det er at gå ind og få sat den her holdopstilling her. Vi vælger selvfølgelig, hvem der skal være hvor og så videre på holdet. Vi kan egentlig lige kigge. Jeg tror vi har en lidt spiller på bænken også. Det har vi faktisk. Har vi for eksempel en angriber i Ljanic. Ham kunne vi jo for eksempel godt smide ind på en, på en angriberplads. Herop, så det tænker jeg, at vi gør. Vi går lige ind og finder ham herunder. Her på. Der selvfølgelig. Bum, vi har sat ham ind. Vi kan se vores hold her egentlig. Og, altså man kan sige, det er et okay hold, men vi har selvfølgelig også en masse money, vi skal have brugt på nogle spillere. Vi kan altså se inde på vores trup her. Her har vi alle vores spillere faktisk. Der kan se, vi kan se, at nogle af spillerne er allerede i start 11'eren. Det skal vi selvfølgelig lige have ændret på. Men vi har nogle okay højrated spillere. Forsvaret ser faktisk decent ud. Vi har Sidigu på mål dernede selvfølgelig også. Så har vi en okay midtbane. Vi har også to fantastiske angriber i Belotti og Niang. Så hvis vi nu går ind på startopstillingen, så kan vi altså gå ind og sætte, hvordan vi vil stille op. Og der har vi altså faktisk allerede, hvad der ser ud til at være nogenlunde det bedste hold, vi kan sætte. Vi kan gå ind og kigge på midtbanen for eksempel. Vi har alle de fire bedste spillere inde. Det samme gælder for forsvaret faktisk også. Så det er sådan set også fint at se, det går på mål naturligvis. Og så har vi oppe foran, altså faktisk, vi har faktisk to virkelig syge angriber i forvejen i Lalic og Falke, men jeg tænker, vi skal altså selvfølgelig have Belotti og Niang i den. Faktisk et rimelig sygt angreb, når man tænker over det, så angrebet tror jeg egentlig ikke, vi behøver sådan at gøre så meget ved. Angrebet ser faktisk mere eller mindre perfekt ud. Dog vil jeg lige have kigget lidt på, om vi kan få, hvad kan man sige, forstærket os på nogle andre positioner. Lad os nu gå herned og kigge for eksempel, fordi vi har 7,1 millioner lige nu. Og det er jo klart, at hvis vi sælger nogle andre spillere, kan vi faktisk få endnu flere at bruge. Jeg tænker, at vi skal have selvfølgelig nogle spillere på bænken, men lad os nu sælge sådan en som ham her for eksempel. Bedingur. Vi kan lige så godt sætte ham på vores transferliste et eller andet sted. Prisen for ham, hans værdi ligger på 6,5 millioner, så det er selvfølgelig også bare det, vi skal have for ham, hvis jeg lige kunne ramme den. Der var den. Lad os sætte ham på transferlisten for det i hvert fald, og måske også sådan en som, jeg ved ikke om vi skal beholde Falke helt præcis, eller så i hvert fald ham her Bøje, hvis vi fyrer ham på os til cirka den samme pris. Jeg tænker, det er sådan set fint nok. Lad os gå ned og kigge lidt her på,
Midtbanen vil jeg helst gerne, der vil jeg faktisk gerne beholde nogle af de spillere, fordi vi har ikke særlig mange. Sådan en som Di Silvestri for eksempel, lad os fyre ham på os, fordi vi skal få solgt ud af nogle af dem her, og så gå ud og købe nogle lidt bedre spillere i stedet for. Og lad os så igen lige kigge på holdet, fordi jeg tænker nok det vigtigste at gøre, det er at måske få udskiftet vores ene, hvad kan man sige, defensive midt, dernede ham der Aqua. Han er kun 71 rated, faktisk en klart lavest rated spiller på holdet. Så det synes jeg nærmest, vi burde gøre. Man kan nemlig gå ind under den her transferliste her faktisk at kigge, fordi der er selvfølgelig de andre spillere, der også sidder og spiller det her spil, som har lagt deres egen spillere på transferlisten. Så lad os gå ind og se. Vi kan se for eksempel, der har vi blandt andet Berenger og Boye, som vi selv har sat på. Men hvem er der ellers til rådighed? Vi skal gerne have en defensiv midtbanespiller, hvis der er sådan en til rådighed. Måske kunne man egentlig godt tage en center back og smide ham derop. Ellers skulle man måske gå med... hvem har vi egentlig? Vi har faktisk sådan en som Kabaye, eller hvad man lige udtaler det, eller Kovacic kunne faktisk også være vildt. Jeg tror nærmest, vi burde købe Kovacic. Skal vi egentlig ikke gøre det? Jeg synes, vi køber Kovacic her, 1,6 millioner plus en hel masse af de her boss coins her, som jeg har på kontoen. Så har han købt Mateo Kovacic, Foyt til din trup. Lad os gå ind og kigge på ham. Her, startopstilling, Aqua, væk med dig. Vi skal altså have Kovacic ind i stedet for at prøve at se allerede der. Bum, siger det bare, så skete der altså bare en kæmpe forvandling med holdet med det samme. Det ser faktisk allerede bare ved at kigge på det nu, så det er meget vildere ud. Måske også lige en forsvarsspiller egentlig inde på holdet. Lad os se, sådan en som, der er faktisk ikke sådan, de helt store til salg. Måske en Ake kunne faktisk være decent. Lad os egentlig gøre det, Ake. Lad os gøre det, så han købt også. Fordi så tror jeg egentlig, man kan sige... Angrebet er fantastisk, målmanden er faktisk så decent nok, men det er egentlig bare lige en enkelt spiller på midtbanen, en enkelt spiller nede i forsvaret, kunne være rimelig decent faktisk. Ake tilføjet til holdet, og igen, vi har fået en 2-face rated spiller derinde, så nu ser vi faktisk forholdsvis stærkere ud. En anden spændende ting, man kan gøre, også en anden typisk ting, man plejer at gøre, også når man spiller karriere mod i FIFA, det er faktisk at gå ind lige og få sendt en talentspejder afsted. Scout ligger han altså herinde under. Vi skal egentlig ind og have fundet nogle decent spillere til holdet igen. Måske nogle midtbanespillere kunne være fint, også fordi vi faktisk overhovedet ikke rigtig har nogle midtbanespillere til holdet. Så lad os gå ind og gøre det en midtbanespiller, en stil. Jeg vil gerne have nogle lidt allround måske. Sådan lidt af hvert, alt muligt mand, kan man sige. Kvalitet, det skal gerne være 90+. Vi skal ind og have det bedste af det bedste. Og en alder, ved du hvad, lad os bare tage en... skulle man ikke tage sådan... hvad hedder det, veteran, det kunne faktisk være vildt nok, sådan en ordentlig gammel, ordentlig begavet mand, der bare kan fuldstændig styre holdet. Lad os gøre det. Vi kan se, der går altså 16 timer, det har vi ikke lyst til at vende på, så vi bruger selvfølgelig bare de her boss coins her, gør det meget hurtigere. Lad os se, han vender tilbage vores scout her. Lad os se, om han har fundet noget spændende, vi vender nu rundt. Jeg er Touré, ja. Vi har Arturo Erasmo, jeg ved ikke, om det er Arturo Vidal, er det ham måske? Jeg tror faktisk, det er Arturo Vidal, ja. Nu vil jeg lige tænke over det. Gonzalo Castro, også tre virkelig decent spillere, faktisk. Og jeg er Touré. 93 rate er fuldstændig sindssygt. Men siden han scoutede dem, så ved jeg faktisk ikke, om det er fordi, at han... fordi de er fri transfers. Men jeg er Touré, skal vi da selvfølgelig have. Altså, come on. Vi køber ham til holdet på en, hvad der så må være, fri trans. Og vi kan så se, de står så her faktisk. Så de står okay. Så man kan egentlig sige, det er faktisk en meget smart måde at gøre det på. Fordi i stedet for, at vi venter på, at de... går ind, altså klubberne selv går ind og sætter dem til salg, så kan vi egentlig bare gå ind og hapse dem, hvilket gør det så meget nemmere for os, gør det så meget mere perfekt. Så bare sælg i. I'm sorry mate, men vi har så din 93-rated spiller, der skal ind i stedet for dig. Det kan jo ske. Lad os egentlig bytte rundt på Yaya Touré og Kovacic, så Yaya Touré kommer til at være den der styrende defensive midtbanespiller. Kovacic skal komme lidt længere op foran. Det ser faktisk allerede sådan lige på... få minutter, bum, ser holdet fuldstændig vanvittigt ud lige pludselig. Og nu til noget andet spændende, det er altså den her taktik, vi skal ind og have sat. Hvordan skal holdet spille? Skal vi skyde fra? Noget kontraangreb, fløjspil osv., noget pasningsspil. Det jeg tænker, vi gør, det er, at jeg vil rigtig gerne have noget pasningsspil faktisk. Vi har formation til det, specielt sådan diamant er rigtig god, når vi også nu har Yaya Touré, vi har Kovacic. Det er altså virkelig, hvad kan man sige, tekniske spillere. Selvfølgelig også fysiske, jeg tror, men han har virkelig også god teknik. Så sådan noget som pasningsspil vil passe perfekt. Lange bolde kunne man sådan set også godt, fordi vi har to lynhurtige angriber op foran. Men jeg synes, pasningsspillet virker meget godt. Spiller sådan hele vejen derop. Vi kan se, hvordan skal angriberne fungere. Skal de falde dybt ned, støtte midtbanen, angreb kun osv. De skal selvfølgelig falde dybt ned. Vi vil gerne have dem til, at vi kan spille lidt sammen, når vi har det her pasningsspil her. De skal komme ned og tilbyde sig. Midtbanespillerne igen. Hold positionen, stå der, sørg for at få rykket bolden videre og alt sådan noget der.
så man kan sige, at spillet fungerer, som det skal i hvert fald. Og så har vi det sidste. Baksene skal være angribende baks, skal de støtte midtbanen, forsvare dybt osv. Angribende baks, det passer faktisk helt fint. De kommer lidt frem i banen, de hjælper til med det her hurtige pasningsspil, at lige pludselig så kommer der en bak i overlap osv. Gør det så meget mere perfekt. Hvordan skal vi dække op? Mandsopdækning, zonemarkering. Jeg kan meget bedre lide zonemarkering, at vi har haft spillere, der sådan sørger for at dække hver sit stykke af feltet. Offside-fælde, det er alt for, alt for risky at spille med. Vores taklinger, nådesløse, og måske lige voldsomt nok. Aggressiv, normal, forsigtig. Jeg synes, aggressiv er fint nok. Vi skal gå ind og vise, at vi er ligesom, the boss. Tempoet skal være omkring de her 75-80 måske endda højhastighedsafleveringer. Det er lige præcis det spil, vi vil køre. Første gangsbold, det er måske, det er måske så lige voldsomt. Lad os tage sådan en, som, hvis vi nu sætter den på det her 70 her cirka. 71 passer nok meget godt. Det trigger som en OCD, den står på 71. Jeg vil gerne sådan til at stå på et lige antal der. Nej, det kunne den heller ikke. Sådan der. 70. Stil. Angriberne. Ja, det kan man ikke godt sige. Den synes jeg faktisk passer meget fint. Og hvordan vi skal, presse. Balanceret. Passer egentlig også fint nok. Måske lidt hårdere, siden vi også, fordi vi har aggressiv på. Luk modstanderen ned. Op på 60. Ja, det passer faktisk meget godt. Så vi så for at lukke modstanderen ned. Vi spiller meget angribende pasningsfodbold med meget sådan høje hastighedsafleveringer. Det ser faktisk virkelig fint, og jeg er faktisk rigtig tilfreds med det her. Så er der altså også det her træning noget her, hvor man simpelthen kan vælge fire forskellige spillere, der skal træne. Igen, nærmest ligesom i FIFA Career Mode. Vi skal selvfølgelig gøre det for at forbedre spillerne. Det skal gerne være nogen, der ikke starter inden, naturligvis. Så vi går altså ind og vælger f.eks. sådan en som Lalic, kunne være fint. Få ham boostet lidt, fordi han kommer til at være vores main udskifter, hvis det giver nogen mening. Altså vores, den spiller, vi smider ind, hvis noget ikke rigtig fungerer. Så lad os gøre det. Vi smider ham ind, han kan få trænet lidt. Lad os hoppe videre til en midtbanespiller. Igen, det skal være spillere, der ikke starter ind naturligvis på holdet, fordi de skal jo spille en kamp. Vi har Barzelli. Lad os smide ham ind på en, et træningspas. Forsvarsspiller. Igen, jeg tænker faktisk, at jeg vil gerne have ham, at de selv vidste det her. Baraka måske også. Jeg kan faktisk se, at han får en lidt højere fremgang af, hvis vi vælger ham. Så det vil jeg faktisk næsten hellere gøre. Vi får mere ud af, at træne ham. Og så har vi altså til sidst en målmand. Og der har vi naturligvis ikke Sidigo, vi har ham her. Guzman, vi har på bænken. Lad os få ham sat på. Okay, vi skal altså spille vores første kamp nu mod Crotone. Jeg har ventet lidt, der er lige gået et par dage selvfølgelig. Man skal altid vente, man skal spille kampene, fordi nu er sæsonen rigtig gået i gang. Så kommer kampene selvfølgelig til at være sådan meget i rap. Men lige her til at starte med, skulle man selvfølgelig lige vente. Vi fik en tid at sætte holdet op. Jeg har trænet og så videre, så for vi har fået sat holdet ordentligt op til den her kamp her. Og vi skal altså i gang nu. Vi er inde i det her match experience, man kan se kampen live. Virkelig, virkelig fedt. Faktisk, et godt tiltag i forhold til, fordi normalt, hvis man simulerer sin kamp i FIFA, så ser du bare tingene ske, bum, og så er det det, og så kan du se resultater og så videre. Her er der sådan lidt mere til det faktisk, hvilket jeg godt kan lide et eller andet sted. Så vi starter altså her. Vi kan se, velkommen til OSM Studio. Vi har en kæmpe kamp i vente mellem Torino og Crotone. Vi trykker altså videre. Sådan her bør fodbold være. Alle ingredienser til en fremragende kamp er til stede. Lad os se, hvad der sker. Vi hopper altså i gang her. Vi er det begejstrede. Nyd Crotone mod Torino. Lad os gøre det. Let's go. Lad os se. Vi kan se, tiden ruller selvfølgelig ned. Og vi får altså se, hvad der kommer til at ske nu. Jeg har spillet godt 10 minutter. Der kommer noget her. Lad os se, hvad det er. Er det et mål? Det er en afbrænder fra Crotone. Ikke? Der, er lige den, der er sådan en lille suspense, fordi man kan sådan se, hvor den kommer hen med målet, og så går den så forbi. Så man tror lige faktisk, at det er til at score. Er det heldigvis ikke. Rødt kort til vores spiller, N'Golo. Vi har så gengæld et indlæg her. Niang. Scorer han? Brænder, desværre. Dammit. Niang med en brændt chance. Lad os op videre. Lad os se, hvad der sker. Farlig hjørnspark. Niang går efter den. Igen kan vi måske score. Den her gang. Det kan vi heller ikke. Vi brænder igen, kommer det Crotone, vi møder. Altså, vi skal vinde den kamp her. Lad os prøve at sætte faren bare en lille smule op på det. To gange, så går det en lille smule hurtigt i hvert fald. Første halvleg slut. 0-0 i pausen. Vi har haft et par chancer, kunne jeg se, men ikke det helt store. Nok noget, vi skulle have gjort lidt mere ved. En del af fordøjet, Per, synes du ikke? Jamen, vi så når folk er på stadion, og vi har 45 minutter tilbage. Så vi går altså ud til anden halvleg her. Kom så. Let's go. Let's do this. Gul kort til Ansaldi fra vores, vi er simpelthen bare, jeg tror måske, vi skal lige skrue lidt ned for taklingerne her. Lad os se, om vi scorer. Den her gang igen brænder vi. Niang med tre brændte chancer nu, men bolden sniger sig lige uden den fjerne stolpe. Come on. Gul kort her også, jeg har fået rigtig mange kort uddelt, altså vi er også en mand i undertal her. Hvad sker der på det her? Belotti får chancen for at skyde. Oplæg af Kovacic. Kan vi gøre det? Og igen, vi brænder. What the hell? Come on.
Come on, Belotti. Gul kort igen her. Der er altså kun 20 minutter tilbage nu. Hælder bolden, det er Crotone med en chance nu. Scorer de måske? De scorer 1-0 til Crotone. Are you kidding me? Come on, man. Ansaldi skyder på mål. Kan vi få udlignet? Kom nu, vi har haft så mange chancer. Ja tak, udligner til 1-1. Hvor er det vigtigt. Belotti med oplægget også. Vi satser altså fuldt ud her. Igen Crotone med en chance. Please ikke score her. Og de brænder. Ja tak. Okay. Rammer stolpen, så vi er altså presset her. Vi har også en mand i undertal. Obi kommer ind i stedet for Yaya Touré. De prøver ud fra Crotone. Skyder på mål der, og den går forbi. 8 minutter tilbage. Lige forbi stolpen, siger kommentatoren, og der bliver altså sluttet af der. 1-1 ender kampen. Og hvad jeg kunne forstå af, så havde vi sygt mange chancer. God præcision af Ansaldi, han virkede vigtigt til at nyde det taktiske spil. Den taktiske spillestil. Pasningsspil. Og det er selvfølgelig også fedt, fordi de sådan, altså, vi har selv været inde og sætte det her taktisk pasningsspil til, så at kommentatorerne sådan kommenterer på, at det er faktisk et virkelig fedt touch. Og så også det der med, at vi havde en aggressiv spillestil. Den skal vi måske lige skrue lidt ned på. Vi havde et rødt kort, og vi fik en hel masse gule kort også. Ikke lige frem sådan, vi forventer, at det skal ske. Men okay, vi får i hvert fald en masse monies oveni. Vi skal spille næste kamp mod Benevento om 24 timer. Jeg tror, vi kan gå ind og se nogle stats om kampen efter den også. Det vil jeg egentlig gerne lige se. Vi kan se Nkulu der. Kan man ikke se nogle sådan stats? Jo, vi kan se det her. Vi har haft 5 skud faktisk. Nogle rimelig gode skud, de havde til skud på stolpen. Og så videre. Vi havde en decent boldbesiddelse. Så jeg vil egentlig sige, at alt i alt skulle vi måske have lidt mere ud af det. Men det der røde kort fra Nkulu, det hjælper os i hvert fald ikke på det overhovedet. Vi går altså ind her, vi kan se holdopstillingen. Vi har fået et rødt kort med Nkulu. Vil ikke sige, at Barreca skal ind og spille i stedet for. Der kunne vi måske gå ind og hente en eller anden ny spiller til faktisk. I hvert fald, det synes vi skabte chancerne faktisk. Så jeg ved egentlig ikke helt, hvordan at vi sådan spillede 1-1 mod Crotone, som er et oprykkerhold. Det irriterer mig faktisk lidt. Men sådan er det. Man kan selvfølgelig ikke vinde hver gang, vi fik det røde kort, som jeg går ud fra fuldstændig ødelagde. Hvad hedder det, vores spil. Men udover det, så tænker jeg altså, at det er det for den her video. Igen, jeg kan ikke takke OSM nok for, at de vil gå ind og hjælpe os med det her projekt, der jeg har, Creative Gaming. Hvis I har lyst til at følge med i, hvad der sker på vores e-sportshold, selvfølgelig, så gå ned og tjek os ud på Twitter. Blandt andet Kolby kommer til den der finale turnering, der er i Bilka Odense, fordi at han vandt Bilka Live turneringen i Hillerød her den anden dag. Så virkelig spændende i hvert fald at se, hvad der kommer til at ske med det. Jeg synes, vi har fået en rigtig god start på selve holdet. Og igen, OSM har været sådan en kæmpe stor hjælp for os. Jeg kommer til i fremtiden at lave lidt mere af det her OSM. Det bliver ikke noget, der kommer til at være, der fylder hele meget på grund af. Måske lige en video om måneden eller sådan noget, bare lige for hyggens skyld. Så jeg håber, det er noget, I nyder at se. Hvis det er noget, I i hvert fald nyder at se, kunne tænke jer at se lidt mere af, så smid ind et like på videoen. Det betyder i hvert fald rigtig, rigtig meget. Og også fordi jeg som sagt gerne vil hjælpe OSM nu, fordi at de har hjulpet mig på en rigtig stor måde med at støtte det her e-sportshold. Altså, så er det mindst ikke igen, det er simpelthen bare lige at lave nogle videoer om spillet og så videre. Også fordi jeg selv faktisk nyder lidt at spille spillet. Igen, I kan tilføje mig derinde, Krause18 er mit brornavn, så hvis I selv går ind og spiller det, eller I selv kunne tænke jer at gå ind og spille det, så er der link til at kunne downloade det nede i beskrivelsen. Udover det, så er der så gerne at sige en tusind tak, fordi er det simpelthen. Hvis I nyder videoen, så kan du selvfølgelig gå ned og smide et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses!